Dobre bajke. Jeg tror faktisk bare noget af dem her, der kører op og ned her. Så den der billetautomat kom der til betale for bilen. Når du skulle betale for at holde den ude? Ja, 5 euro. Men hvad hedder det? Man kan ud af download en app. Ja. Ja. Så det var faktisk ganske fint. Så indtalte vi nummer, og så spurgte vi, hvad man skulle betale. Okay. Dejligt. Det var her uden at logge ind. Og Ja, lige nok. Det er for jeg skulle bare indtaste jeg tror, det var det, vi så. Ja. Fordi det så vi også, hvor Maria, det var der andre, hvor vi havde ude der, så sagde jeg, jeg tror, det ligner tæt. helt nede på den der, kommer man forbi den der vandresti. Ja. Jeg ved ikke, hvordan du følger ellers op af et stykke kryds ind. Ja, lige i starten følger den, men ellers så følger den mig. Altså, så går du bare sådan her. Ja. Præcis, så går man, ja. Altså der fra busstedet og så op. Okay, der var den lille trin. Ellers så var det bare... Ja, det var bare... Opad. Ja. Vi har nogle billeder faktisk derfra. Vi er nødt til lige at dokumentere det. Vi snakkede også om, at det var typisk også at finde på sådan noget. Når man ligesom fejrer film, så elsker vi det. Eller andre ting. Når det er her, eller hvad? Se comunica bene, se para. Nej, jeg har ikke de andre. Er der ikke nogen af os, der synes? Ja. Så,